I dag skal vi tage billeder til forestillingen Amadeus, som har premiere på Gamle Scene i januar måned. Og det er faktisk første gang, vi samler de tre hovedpersoner. Den berømte komponist Mozart, hans ærkerival Salieri og Mozarts kone Constance. De tre hovedpersoner i Amadeus er virkelig fantastiske karakterer. Mozart selv er skildret i stykket som det her næsten barnlige, infantile geni, der tumler rundt i verden og ender med at gå til grunde, fordi han på en eller anden måde ikke kan finde ud af at navigere politisk i det spil, der foregår rundt om ham i datidens Wien. Overfor ham står så Salieri, en mand, der hele sit liv har levet gudsfrygtigt, kæmpet for at blive en stor komponist, har ofret alt, og som så ser sin musik blegne ved siden af det her naturtalent Mozart, der vader ind ad døren og tilsyneladende gør det ubekymret og er ligeglad med alle regler og konventioner og spil og så videre. Og så har vi jo i forestillingen også Constance, Mozarts kone, en slags datidens white trash, som bliver forelsket i Mozart, som leger med Mozart, men som også bliver en del af Mozarts skæbne, og vi får følelsen af den smerte, der ligger i at skulle bo så tæt på et menneske, der har nerverne så meget udenpå som Mozart. Og det bliver en forestilling, hvor vi på den smukke gamle scene får både Det Kongelige Kapel live op på scenen, så man både kan høre og se Mozarts musik. Vi får operasangere, vi får dansere, vi får nogle af Danmarks bedste skuespillere. Så det er virkelig drømmen om alt det, Det Kongelige Teater kan, der gerne skulle blive levende i den her forestilling, når Mozarts musik og historien om Mozarts liv folder sig ud for os på scenen.